Daniel, stort tillykke med en ny kontrakt med FC København frem til sommeren 2024. Hvad betyder den her dag for dig? Det betyder super meget. Det er en kæmpe dag for mig. Ikke bare mig selv, også min familie og dem omkring mig, som har været en del af den her rejse og har støttet mig. Så jeg er utrolig stolt og glad på min egen vegne, men også på dem omkring mig. Og jeg ved jo, du er U19-landsholdsspiller. Du er central midtbane primært. Hvad kan du ellers fortælle om dig selv? Ja, jeg spiller inde på midtbanen som 8'er. Hvis jeg skulle beskrive mig selv, er jeg en spiller med et godt overblik, gode visioner, god med begge ben. Og for dem, der har fulgt med i U19-ligaen, har også set, at jeg har udviklet mit spil på den sidste tredjedel. Jeg har scoret en masse mål og lavet en masse assist. Så det er nok min styrker. Jeg tror faktisk, du er næsten lige henne på Odi, eller hvad som topscorer? Ja, Odi han fører, men det er også lidt svært. Han spiller jo på toppen, så det er lidt svært at slå ham. Han gør det også godt. Men jeg holder i og prøver at se, om jeg kan komme op i hælene på ham. Det kunne være meget sjovt. Som du selv siger, en stor dag for dig. Jeg går også ud fra, at der venter et stort arbejde foran dig i din karriere. Hvad er det, du skal udvikle? Jo, jeg skal udvikle en masse ting. Både de ting, jeg er gode til, og de ting, jeg ikke er gode til. Det er også klart, at på seniorniveau er der nogle lidt andre krav. Så jeg vil sige, duelspillet og måske også luftspillet er nogle ting, som jeg skal lægge på. Men i det hele taget er jo... Jeg er i starten af min karriere, så der er mange ting at lægge på, og det er jeg sikker på, at kommer undervejs med hårdt arbejde. Og jeg ved, du har været i KB-talent og FCK-talent siden du var 10-11 år gammel. Hvordan har alle de år her været for dig til det, du har nået indtil nu? De har været super gode. Jeg føler, at jeg har været i det bedste miljø til at kunne udvikle mig. Jeg har haft super dygtige trænere i min tid i KB. Og så kender jeg jo selvfølgelig klubben rigtig godt, spilfilosofien og spillestilen, og også nogle af de krav og forventninger, der er i en klub som den her. Så jeg har lært en masse, og som jeg kan tage med videre, når jeg også skal træde ind i seniorverdenen. Og du er stadig kun 18 år gammel. Jeg ved ikke, om du tænker, at du måske har fået blod på tanden ved at se en masse af de andre unge teenager, der er begyndt at slå igennem her. Hvordan er det for dig at se dem med dine holdkammerater gøre så godt også? Det er jo mega fedt. Altså, det er jo mine gode venner, der løber rundt inde på banen, og som også er super dygtige, og dem har jeg jo spillet sammen med og kendt i rigtig lang tid. Så det giver blod på tanden og gør mig også glad på deres vegne, og også glad på min egen vegne, fordi jeg ved, at der er en vej ind i parken og spille foran de mange fans, fordi det er jo drømmen at stå der. Tillykke med det endnu en gang. Tusind tak.